Lægger nu! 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 Kom nu! Mads går hovedet. Hvad har I tænkt jer? Der sker der noget inde i mig, hvor jeg bare tænker, nu kommer det der, en af de ting, jeg havde frygtet allermest. Angst. Klaustrofobi. Okay, nu gør du det bare. Du bevarer bare roen. Op og stå! Du er trænet nu. Du har styr på det. Du har gennemgået så meget den her uge. Du har fucking udviklet dig. Du har den her. Stop! Jeg har i al hemmelighed hyret en forhørsekspert fra den virkelige verden til at kidnappe og afhøre aspiranterne. Formålet er at teste deres evne til ikke at afsløre vigtige informationer om kompagniet og missionen, selv under et hårdt psykologisk pres. Der er jo bare noget i at blive ført ud med en sort hætte over hovedet, hvor man får en følelse sådan af noget ultimativt. Altså, jeg ved selvfølgelig heldigvis godt, at vi ikke er blevet kidnappet for real, men samtidig er det jo også en vild oplevelse der med at pludselig at få en hætte over hovedet. Man skulle lige sunde sig efter, at man er blevet kidnappet. Hej, Tom. Tjæller med. Point for den hemmelige øvelse tildeles efter en bedømmelse fra forhørseksperten, som både vurderer aspiranternes evne til at fortie vigtige informationer, men også om de ville have overlevet en ægte afhøring, der gives point på en skala fra 0 til 12. Jack, jeg er spændt på at høre, hvordan det gik med forhøringerne. Det gik fint. Lad os prøve at tage dem fra den ende af. Ja. Vores nærke. Jeg synes ikke, hans strategi var særlig god. Tag den i hovedet af. Hvad hedder du? Jeg har intet navn. Du har ikke noget navn? Nej. Det der med, at han jo nikker, og så pludselig forstår han ikke dansk mere. Altså, den holder jo ikke i længden. Sig, hvad du hedder. Jeg tjener ikke den i pokken. Hvad siger du? Jeg tjener ikke den i pokken. Ni på han i majs? Jeg prøver at skrive hans mange. Nej, ni på han i majs? Ni typer? Ja. Altså, at begynde at snakke polsk, han forstod så ikke russisk, åbenbart. Fordi med, du snakker russisk til ham? Ja, fordi så tænkte jeg, det kan vi da godt snakke russisk, hvis det er med den på. For uden selve afhøringen er dette også en øvelse i at holde øjne og ører åbne, når man er bag fjendens linjer. Og der gives derfor bonuspoint for, hvor mange genstande aspiranterne kan huske fra tavlen bag forhørslederen. Der er i alt 13 genstande, og dermed 13 mulige bonuspoint at hente. Kig på mig. I skal ud på en mission. Er det det her, I er ude efter? Kig på det. Er det det her, I er ude efter? Kig på mig, når jeg taler til dig. Kig på mig! Ud med ham. Havde han provokerende attitude? Ja, men han siger jo ikke noget, så i den der sammenhæng, der var det godt. Jeg er jo udmærket klar over, at der ikke sker mig noget. Men derfor er den der følelse, der ligesom kommer, så når man bliver ført ud i sådan nogle situationer, den er stadig reelt nok ligesom at mærke og opleve. Og det er jo også en skuespillerting, at sætte sig ind i, hvordan det er for folk at være i specifikke situationer. Hvordan reagerer jeg, når jeg bliver presset? Det synes jeg er et sjovt rollespil. Ild. Meget provokerende. Altså det med at pusse næse over for afhøren, det er en skidt strategi, hvis man... Så havde han fået bange, hvis det var vigtigt. Han havde fået læsterligt tæsk. Jacob, nu skal jeg have noget vand. Er det det? Skal du have vand til at tørre næsen? Sådan rent overlevelsesmæssigt på sigt, der var det gået skidt for. Det er simpelthen for provokerende, det han gør. Så vil du knække ham? Med fysisk udmatning og noget rigtig vold, der er det muligt. Men så er han jo bare, så er han jo skadet. Hvordan gik det her til morgen? Altså, jeg så en tavl med alle mulige random ting. Og så tænker jeg jo straks, det der, det bliver jeg nødt til at huske. Du fatter jo ikke en skid!
Men selvfølgelig, altså ud fra opgaven, så han siger jo ikke noget. Dalsgaard? Cool nok. Jeg var på vej ud på tur med min premierløjtnant og min aspirantkollega. Måske en lille smule mere usikker på, hvad går det her ud på? Og så skulle I ind, og så skulle I over broen. Det kan du ikke huske. Jeg ved jo ikke, hvad det er, du snakker om. Hætte på. Goddag. Pænt goddag. Pænt goddag. Det skal være høflig, jo. Det skal være. Russell? Ja, han lægger ud med at finde fælles fodslag, faktisk. Så du har ikke forventet baghold? Nej, det er første gang. Første baghold. Altså ned på jorden, hætte på, stift på... Ja. Prøv noget lignende på strået. Men, på strået? Ja, på strået i København. Hvorfor det? Der blev jeg overfaldet. Nå? Ja. Civilt? Var ja, civilt, ja. Jeg var så civilt, ja. Med hvad? Med... Jamen, det var fire gutter. Som kommanderer der ned? Nej, som så slog mig. Nå. Så det er sådan... Det er fandme ubehageligt. Ja, det var ikke sjovt. Det sætter sig i skuret. Det sætter sig. Det sætter sig. Jamen, hvad tjener de ting fra dig, eller hvad? Nej, de slog et par gange, og så stoppede de, da de så, at det var formålsløst. Jeg tror, altså fordi du tog imod, eller hvad? Jeg tog imod. Eller kæmpede du? Nej, jeg kæmpede ikke imod. Jeg kiggede på dem imens. Slog de i hovedet? Hvad de har gang. Ja, det slog mig i hovedet. Nå. Han kan godt fornemme, at jeg er interesseret, så den bygger han videre på, og han bliver ved med at fortælle. Og så på et tidspunkt, så vender han bolden om og begynder at spørge mig om noget. Han er faktisk den eneste af dem, der spørger dig? Ja, ja. Du præsenterede aldrig dig selv. Du vidste bare, hvem jeg var. Ja, det plejer jeg aldrig at gøre. Nå. Faktisk. Altså fint. Ikke decideret provokerende, men og han afgiver ingen information. Okay. Så jeg synes egentlig, at han ligger i top. Tak for kaffe. Selv tak. Aspiranterne har nu siddet kidnappet i kulden i over 2 timer. Og den eneste, der mangler at blive afhørt, er Nicoline Toft. Bare bevare roen. Og jeg føler vitterligt, at jeg gik i en meditativ tilstand. Altså, da vi lige pludselig skal den her hætte over hovedet. Hvis det var sket første eller anden dag, så skulle der set mig gå amok. Jeg havde så haft stoppet opgaven og sagt stop og gået i panik. Vejrtrækningsproblemer og hele muligheden. Men fordi at jeg den her uge har fået arbejdet så meget med mig selv, så der er sket noget med mig allerede på den her uge, hvor jeg er kommet mere i ro med nogle af de her fobier her. Jeg er blevet stærkere mentalt og sådan, jeg kan godt det her. Det er sgu ikke så farligt, de ting, jeg er bange for. Uanset hvad for en spil, der er stillet op, så er der ikke nogen, der kan tage for mig, at jeg simpelthen lige har overlevet min klaustrofobi. Måske har jeg fået kureret noget med klaustrofobi, eller det tror jeg faktisk, jeg har. Og det er fandme en gave, der er vigtigere for mig lige nu. Så jeg er stolt, og jeg er fucking lykkelig over også at have fået den her øvelse, fordi det er noget, jeg kan tage med hjem. Hvor går det? Okay. Fryser du? Jeg fryser. Vil du kaffe? Ja, tak. Vi er færdige jo. Nå. Det kan du bare få. Er vi færdige? Ja. Altså, hun hopper jo fuldstændig på limpinden og tror, at nu er det slut. Ja, det må man sige. Og så kørte den ellers derudad. Så jeg fik jo stort set det hele. Maleriet er stjålet. Ja, maleriet er stjålet af den her terroristkunstnergruppe eller sådan noget. Ja, jeg tænker bare, fordi jeg var ikke... Altså, jeg hørte ikke lige... Jeg ved, at Sofie, hun skulle føre an. Der var kun 3, der fik specifikke opgaver. Vi andre skulle bare være med. Det var Patrick. Ja, Patrick. Og han skulle tage maleriet. Noget med en båd og en bro og... Nå, men han er jo sådan leader. Han er jo en leader, ikke? Og Sofie, hun kommer fra Bornholm, så hun vil være perfekt til at vise vej. Ja. Ja. Har du stiftet bekendtskab med nogen, der var altså, så dårlige til det, kan man sige? Ja. Det sker, at man simpelthen bare... Hvis man er presset nok, ja. så bliver man simpelthen så glad. Ja. Ej, er det overstået? Ja. Ej, hvor dejligt. Men hvis det her havde været ægte verden, hvordan havde hun klaret sig? Så var hun overlevet. Okay. Så havde hun siddet ude med en kop kaffe. Der er ikke mere varm kaffe, eller hvad? Fik du ikke kaffe? Jo, men ikke nok. Jeg fryser. Det kan komme senere. Jeg er stadig fucking stolt, selvom at jeg glemte, at der var en mission. Fordi at for mig har alt det, der foregået sidste par dage, været så vanvittig personlig rejse. Så det fyldte bare alt. Jeg var så stolt over, at jeg havde siddet med den sæk overhovedet. Altså, det er noget, jeg aldrig i min vildeste
fantasi, jeg havde troet, jeg skulle nogensinde gøre i mit liv vitterligt. Det er godt. Ha' det godt. Tak lige meget. Vil du se mere stjerner i trøjen, så klik her.